Jeg tænkte lige bare før slutrunden startede, at måske går for problemer rent defensivt. De overbeviste mig ikke 100%. Også med penge for det. Men det kan jo være Southgate-center, at vi har måske et problem, vi må ikke komme. Det var ikke deres sårbare i omstillingerne, og derfor bliver han ved med at spille med de her to defensive midtbane for. Med Rice og Phillips. Ja. Benko meget vesterbenet ved, hvad han er. Jeg må ikke gå. Indlæggende højre, han skal ikke afslutte med venstre. Men Pickford, der vil jo meget rost efter kampen mod tyskerne. Stod godt der, Pickford.